står her i et af Kolkatas slumområder, og det her, det er Pooja. Pooja, hun går på vores community center. Jeg vil gerne vise jer, hvordan Pooja bor her i slumområdet. Så Pooja bor her sammen med hendes to søskende og mor og far. Faren, han er alkoholiker og slår tit moren, og moren, hun arbejder som hushjælp om dagen. Så det er virkelig nogle barske vilkår, børnene og familierne her i slumområderne lever under. Herinde i huset kan I se, hvordan de bor fem mennesker på meget lille plads. Rigtig mange af børnene i slumområderne, de går ikke i skole, og det vil vi gerne lave om på, fordi at gennem uddannelse kan man bryde den sociale arv, og man kan komme ud af fattigdom. Så det er det, vi har fokus på, sammen med oplysningsarbejde omkring rettigheder.